Hej træner. Vi har i GUFs bestyrelse besluttet, at det skal være nemmere at være medlem af GUF. Det skal være nemmere for trænerne, det skal være nemmere for spillerne, og det må også gerne være nemmere for os i bestyrelsen at holde overblik over alle de aktiviteter, der er i klubben. Så derfor har vi nu indført systemet, der hedder Holdsport, som er en moderne medlemsplatform. Og I som træner bliver selvfølgelig en central del af at få rullet det her godt ud. For det er tanken, at det skal erstatte alle de systemer, der lige nu er i spil, som er en kombination af Facebook-grupper og messenger-tråde og sms'er og opkald og beskeder til træning og delte Excel-ark og alt muligt blandet. Der skal være et sted, hvor medlemmerne kan stole på, at de kan finde de rigtige informationer om tid, sted, aktiviteter. Og der skal også være et sted, hvor du som træner kan have overblik over, hvem du kan regne med at dukke op til træning, hvem du kan regne med at dukke op til kamp, og hvor du nemt og enkelt kan kommunikere med dine medlemmer, og samtidig holde styr på, når der bliver flyttet, aflyst, slettet aktiviteter. Så det vil jeg godt lige bruge et par minutter på at introducere til jer. Så jeg skifter lige her til Holdsport-appen. Den åbner som udgangspunkt altid i det, der hedder dit feed, hvor man kan både se kommende aktiviteter og nogle nyheder og sådan noget. Det er ikke så meget det, vi skal kigge på. Jeg klikker ind hernede i bunden under punktet kalender. Og jeg har for overblikket skyld lige slettet alle mine badmintontræninger, fordi så kan jeg nemlig bedst vise jer, hvordan og hvor let det er at oprette dem alle sammen igen. Som I kan se, så er jeg jo medlem af flere hold, og jeg har børn, der er medlem af nogle flere hold, så jeg kan filtrere visningen heroppe i højre hjørne, hvor jeg kan vælge, om jeg kun vil se mine, eller jeg vil have mine børns profiler med. Nu er det kun lige Astrid, jeg har fået ind. Jeg kan også vælge, om jeg kun vil se ting tilknyttet badminton fællestræning, og den vælger vi lige nu, for at det er nemmest at holde overblik. Så kan jeg så se her, hvornår mine spillere har fødselsdag, og det er jo dejligt nok, hvis man lige, hvis der er noget, der falder sammen en mandag, at man husker at sige tillykke, når man kommer. Men nu vil jeg bruge 20 sekunder på at oprette hele sæsonen, for så nemt er det faktisk. Jeg trykker på plus-ikonet hernede, siger opret aktivitet, giver den et navn, den hedder badminton træning. Det er ikke en betalingsaktivitet. Hvad er det for en type aktivitet? Kamp, træning, det kunne også være noget socialt, men jeg vælger træning. Dato, mandag den 23. Start kl. 20. Slut kl. 22. Gentag, ja tak. Hvor længe skal vi gentage? Jamen vi gentager ind til slutningen af maj næste år. Vi spiller i Gæsøhallen. Og normal tilmeldingstype, opret. Færdig, bum. Det var hele sæsonen. Så hvis jeg nu går ind på min kalender igen, så kan I se, at alle badmintontræningerne, de er kommet ind her. Og for hver enkelt af dem, så kan jeg sige, jamen jeg kommer i hvert fald i morgen. Og jeg kan for så vidt godt gå i gang med at tælle mig dem alle sammen. Som træner kan jeg jo gå ind på den enkelte aktivitet, det kan spillerne også, og se, hvem er tilmeldt. Nu er det så kun mig, for jeg har lige oprettet den. Men her kan jeg holde overblik over, hvem der deltager. Jeg har også en chat-funktion herinde, hvor jeg kan sende beskeder ud til mine spillere. Går jeg tilbage ud i kalendervisningen, så kan jeg jo også sige afmeld til en aktivitet, hvis jeg ikke kan komme. Det kan være på grund af sygdom, skade, ferie osv. Eller noget andet. Hvis jeg vælger ferie, jeg er på ferie, så derfor kan jeg ikke komme den 6. november, så er jeg nu afmeldt. På den måde har man som træner altid overblik over, hvem der dukker op, og hvem der ikke gør. Og som I kunne se, så var det meget, meget hurtigt at oprette. Det var træningerne. Lad os sige, der kommer en kamp. Det kan være en badmintonkamp, det kan være en fodboldkamp, det kan være et stævne, håndboldkamp, hvad end man nu er ude i. Jeg klikker på plus, aktivitet, og så vælger jeg lige avanceret heroppe i hjørnet, fordi så får jeg nogle flere muligheder. Vi laver en fiktiv badmintonkamp mod Tim. Det er ikke en betalingsaktivitet, det har karakter kamp, så jeg lader den stå her. Det er en kamp, vi skal spille på torsdag. Vi skal spille kl. 20.00.
Og vi regner med, at vi er færdige kl. 22. Den skal ikke gentages. Vi skal spille i Temhallen, så derfor mødes vi ved Gæsøhallen. Og mødetid. Jamen her taster jeg for eksempel 19.15, så har vi lige tid til at køre og til at varme op. Tilmeldingstype, det er stadigvæk bare normalt. Alternativerne herinde hedder, at man kan udvælge, hvis man har rigtig mange spillere på holdet. Man kan stille sig til rådighed, og så er det træneren, der vælger. Vi starter med, at alle er tilmeldt, så skal man aktivt fremmelde, eller noget, man slet ikke kan tilmelde sig til. Men normalt, det betyder, at deltagerne aktivt melder til, eller aktivt melder fra. Så vælger jeg, hvorvidt trænerne skal tælle med i antallet, hvorvidt jeg skal spille eller ikke skal spille. I det her tilfælde, jeg tæller ikke med. Hvornår starter tilmeldingen? Hvis jeg gerne vil sætte, at man ikke kan melde sig til før en eller anden dato, så kan jeg vælge det her. Og klokkeslæt for, hvornår tilmeldingsfristen er overstået. Jeg kan oprette ventelister, og så videre, så videre. Under påmindelser, der kan jeg vælge at sige, jamen hvis ikke man har tilkendegivet, om man kommer eller ej, før 5 dage før, så får man en besked. Og det samme, en besked om 2 dage før, hvis ikke man har givet til kende, om man kan komme eller man ikke kan. Jeg kan tildele frivillige opgaver. Jeg kan lave kørselskoordinering. Jeg kan oprette en kampens spillerafstemning, vedhæft filer, tilknytte kommentarer. Og så kan jeg sige, når jeg har oprettet den her aktivitet, så kan jeg sende en notifikation og eller en e-mail. Så siger jeg opret. Og nu er den her kamp mod Tim kommet ind i min kalender. Jeg kan tilmelde mig. Så kan jeg som træner gå ind og se, hvem kan komme. Når jeg er tilmeldt, så kan jeg registrere, om jeg kører alene, om jeg kan give et lift, hvor mange spillere kan jeg have med, og så videre, så videre, så videre. Jeg er sikker på, at de af jer, som har prøvet at koordinere en børnefodboldkamp, vil sætte utrolig stor pris på den her funktion. Det var sådan lige de mest basale funktioner i aktivitetsdelen af holdsport, som er det, I får mest brug for. Der er en masse sjove statistikker og kampens spillere, hvor mange mål man har scoret, hvor mange smash man har lavet, og alle de her ting kan man sagtens tilknytte. Man kan lave afstemninger, man kan lave chats og alt muligt. Men det vigtigste at starte med, det er, at I får oprettet nogle aktiviteter for jeres hold. Det gør, at holdet bliver mere synligt i vores fælles kalender, og dermed bliver der større opmærksomhed omkring jeres hold, sandsynligvis også flere spillere. Og det er også det centrale element, der gør, at spillere og trænere altid har overblikket. Og det er hele formålet med den her øvelse. Så jeg håber, I tager godt imod det. Lad os høre, hvis der er noget, der driller. Der er tusindvis, der har gjort det her før også. Vi er faktisk sent på den. Men vi er i hvert fald klar til at tage det her skridt. Jeg håber, I bliver glade for det.